Velkommen til Carstens MC. Vi vil nu fortælle jer lidt om, hvad det er, vi går og laver her i butikken og på værkstedet. Udover en stor afdeling med tøj og udstyr, gør vi også meget i at bygge motorcykler om eller ændre dem efter kundens ønske. Det kan være touringcyklen, hvor man ønsker at få taskesæt eller lignende på, eller det kan være en sportscykel eller noget andet, man ønsker at få optimeret med andet udstødningsanlæg, luftfilter, justeringer og lignende på vores testbænk. Men vi kan også bygge en cykel helt, ligesom kunden ønsker det, hvor vi er meget op på at overholde regler og lignende, så den bliver som kunden vil have den, men også så vi overholder de regler, der nogle gange er udstukket for det. Og det foregår ved, at kunden kommer her, og vi holder et møde med kunden, og vi bliver enige om, hvad det er for en type cykel, han vil have lavet om, enten den han har, eller om vi skal have fundet en anden. Og så bliver vi enige om, hvad det er for nogle ting, ved at kigge på forskellige billeder og lignende, hvad han har i idéer, og hvordan den skal bygges. For eksempel den, som jeg sidder på her, er bygget efter en kundens ønske, og den blev den stil, han gerne vil have. Går vi i gang med at bygge cyklen, så følger han det nøje undervejs, så vi kan også godt komme med ændringer undervejs, så han kommer ud og ser det efterhånden, som arbejdet skrider frem på værkstedet. Vi har også et stort udvalg i brugte og nye motorcykler, og det er ikke kun selve købet af motorcykel, vi kan hjælpe jer med. Hvis det drejer sig om enten helt fra starten med kørekortet, eller det drejer sig om tilbud på finansiering eller forsikringstilbud, så kan vi også blive hjælpe jer med. Og alt, hvad der er i forbindelse med at vedligeholde motorcyklen, vinteropbevaring og lignende, det tager vi også af. Valg af styrthjelm er også en vigtig ting, og man kan købe styrthjelm fra 400 kroner og helt op til 6-7.000 kroner. Så vi synes, det er en rigtig god idé, at man kommer ud og prøver og kører en tur med hjelmen på, så man er sikker på, at det valg, man tager, det er det helt rigtige. Vi skal nok hjælpe med at finde den rette størrelse og den rigtige pasform, men vi synes også, det er vigtigt, at man slutter af med en prøvetur, hvis der er mulighed for det på motorcyklen, og så ved, hvordan støjniveau og sådan noget er i hjelmen.